Altså tit, når kroppen føler frygt, så får man den her kraftige hjertebank. Ja. Altså, og bliver sådan helt hyperventileret i kroppen. Hvad er det, der sker ind i kroppen, siden at vi får det? Det, der sker, det er, når man bliver bange, så er der en lille kerne op i hjernen, der hedder amygdala. Mm. Og det er ligesom hjernens alarmsystem. Ligesom en, du forestiller dig en brandalarm, der hele tiden er alert. Så hver eneste gang, vi bliver udsat for noget, der er en potentiel fare, hvis det er realistisk, også nogle gange, hvis det er urealistisk, så reagerer den. Og det gør den ved, at den gør kroppen klar til at overleve. Og det gør den blandt andet ved at få hjertet til at pumpe hurtigere, så kan den pumpe mere blod ud i kroppen, og derigennem også mere ilt til vores celler, så vi performer bedre. Så det kan faktisk være en positiv ting, at man har det her system op i hjernen, der forbereder mennesket på, nu skal du altså igennem et eller andet. Det er en helt essentiel del af vores overlevelse, så vi har det, og det er en refleks. Du når ikke engang at tænke over det, kommer automatisk. Det, der er forskellen på folk, der er modige, og folk, der ikke er modige, det er, at de er begge to lige bange, men nogen håndterer deres frygt anderledes op i mindsetet. Det er det, der gør, når man er modig, så er man jo bange, men gør noget alligevel. Så det er måden, man håndterer sin frygt på, der er det interessante.